Nå, velkommen tilbage. Som I kan se bag, så har vi fået en hel masse kasser. Og det er del til joggen, som det er en bare tænker, vi skal i gang med at pakke op. Så ikke en særlig lang intro i dag. Det er bare at komme i gang af det, ikke? Så jeg tænker, vi starter lige med den første kasse. Den tager vi derovre, og så kan vi tage toparsen bagefter, og så den sidste kasse der. Er det ikke bare det, vi gør? Super. Sådan her. Godt. Lad os få pakket den op. Godt. Så lad os få se, hvad fanden det første er det her. Vi har fået hjem. Jeg ved faktisk ikke lige, hvad det er, der ligger i hvad. Sådan her. Ja. Det er vores Benelli-5 til joggen, kan jeg se. Kæft, hvor lækkert, mand. Så, og planen, det kommer lige om lidt med fældene, hvad fanden vi gør med dem. Og det er fandme, der lækkert. Der er helt nyt dæk på, og det dæk, det tænker jeg, vi smækker over på hotjoggen. Så det får nogle nye lækre dæk. Det er super. Lad os komme videre til næste pakke. Næste pakke, der har jeg også lige haft snydt lidt, fordi jeg simpelthen ikke kunne vente. Det er simpelthen udstødning, tofarstudstødning. 70 kubik til den fine der, vi skal have lavet. Så pisse lækker udstødning. Hold kæft, det er lækkert. Og det samme med pot. Ja, fandme også fint. Hold kæft, jeg kan godt lide designet på den. Når man lige får smidt den sammen, så er den faktisk... jeg kan virkelig godt lide det, men den bare kommer til at stikke op. Af helvede til, hvis vi lige kan få den sat sammen her. Sådan her. Man se her. Kommer den til at ligge her. Sådan her. Så den stikker meget opad på den, når det er, at den kommer til at sidde på. Det kan jeg fandme da godt lide. Det ser pisse fedt ud. Så, men jeg tror ikke rigtigt, der er andet. Jeg tænker, vi skal have cylinderet ud, bare lige at få sat det sammen, så man kan se, hvordan det fanden det kommer til at se ud, når det kommer på en gang. Når vi skal til at friske motor, det kommer nok også snart. Men skal vi ikke komme videre til den sidste pakke? Det er der, jeg tænker, de fleste dele ligger i. Så lad os komme i gang med det. Nå, knejder. Det er det her, jeg har ventet på allerlængst. Og det er en pakke fra Racing Planet, så skal vi ikke bare komme i gang med at åbne den. Er vi klar? Så lad os da få åbnet den op. Sådan der. Så lad os se her, hvad fanden er det første? Vores fine polinefilter. Vi købte med for joggen også. Jeg kan lige tage og åbne det op, så vi lige kan se det. Pisse fint filter. Det kan jeg rigtig godt lide at køre med. Især når det skal være på en 28 mm, vi skal køre med. Og jeg tænker egentlig, det bliver Cayenne eller Athena, vi smider på der. Super fint filter. Det er den første ting, vi har. Det næste. Jeg vil gerne lige have den her med losseplads op, den ser sæt dejligt ud. Så en kasse med lossi, hvad står der der? Restore MHR Team. Jeg tænker, det er vores kærtænding. Vi skal have på joggen. Det er lige præcis, hvad det er. Kæft, den er fin. Selvfølgelig ligger resten af delene her. Okay. Har vi noget gearing. Og jeg tænker faktisk, skal vi ikke lige vente med at pakke resten op, så kan vi lige gøre det på en gang i stedet for. Læg det ud på bordet. Første polynegearing. Anden polynegearing. Så har vi nok også, ja. Så har vi noget cylinder. Testarossa, som skal på. Det vil jeg gerne prøve kræfter med. Det har jeg aldrig prøvet at have sådan lidt. Det synes jeg, det kunne være sjovt. Og så har vi det fine Polini Evolution 3 blæsehjul. Så det er pisse lækkert. Og vi har en Polini Evolution 2. High Speed Variator. Med smørelse. Så har vi, det ved jeg faktisk ikke engang, hvad det er. Det er noget til kickstarteren med. Der har jeg købt ny kickstarter med. Og sådan en bøsning, der går igennem kickstarteren. Eller igennem kickstarterskjoldet. Sæt Polini-leje til krumtappen. En kickstarterpedal. Og en ny vandpumpe, der skal på joggen. Også. Og så har vi et Polini digital multimeter. Og det glæder mig også rigtig meget til at få sat op, for det havde jeg på min gamle jog, den med originalskjold. Og det fungerede bare pisse lækkert. Så det glæder mig også til at få kigget på. Kan jeg se, at vi har noget mere kickstarter med. Og vi har en Polini rem. Og så har vi også et eller andet her i. Det ved jeg godt nok ikke lige hvad, men det finder vi ud af. Baby, get that beat.
Godt. Jamen, skal vi ikke bare starte der, hvor hele motoren bliver bygget op på? Det er jo vores kassecylinder. Så lad os lige kigge på det. Sådan et stykke. Så vi ikke lige kan få det ud. Man skal lige passe på, når man pakker sådan et her ud, fordi der sidder stempel og stempelring, der sidder løst inde i cylinderen. Eller stemplet gør, det kan du bare se. Smutter lige ud her. Sådan her. Og så sidder stempelringen, den sidder lige her. Nu kan man se det. Der. Så skal man bare tage fat, og så lige hive op her. Så den ligger bare lige her ved stemplet. Men pisse lækker cylinder, jeg kan også se. Har de fået fikset det? Det tror jeg faktisk, de har. Eller hvad? Nej. Der har været et problem med Testarossa, det er, at der har været, at de her huller, de bliver skåret hele vejen igennem, inden ved, ind til, skytte? Hvad fanden er det hedder? Vandhuset? Eller vandkammer, det er sådan et, sådan cylinder. Og det vil sige, at vand, det røg ud af dem her. De bliver udsættet, men dem skal man huske at give Loctite. Rigtig ordentligt Loctite, så det holder længe. I kraft af med et fint cylinder. Og så tænker jeg egentlig, at folk de nok godt har lagt mærke til, at jeg er blevet glad for at polere ting op. Og det tænker jeg også, vi skal med det her. Fordi jeg har en overraskelse, eller det er vel ikke en overraskelse mere. Blokken, dem bliver sgu blank. Altså som i poleret blank krom. Og det tænker jeg egentlig også vil passe meget godt, hvis cylinderen var det. Så skal vi ikke... det tænker jeg, vi skal have gjort på et eller andet tidspunkt. Det er nok i næste video. Eller så kan det også være, at der kommer lidt i den her video, hvordan fanden man egentlig får gjort det. Hvad har vi med? Så har vi noget topstykke, kan jeg se. Og det ser også så pisse lækkert ud. For der har du også det krom på. Så når du lige får... Vi sætter det sammen her. Når du får det krom, som går i overgang med det her, så bliver det bliver hjerneskadet lækkert. Så det glæder jeg mig rigtig meget til. Men lad os få kigge på nogle flere af delene. Den her kan jeg ikke vidste, hvad fanden den skulle bruges til. Eller hvad fanden der var i den. Det er fordi, at jeg vil gerne have sådan en helt nyt knav her. Og det kan jeg se, jeg har fået. Og det er kraftsabende lækkert. Helt splinter nyt Aerox knav. Så det bare kommer til at spille med fælden. Og fældene, de bliver også blank poleret. Så det kommer til at passe rigtig godt. Og så kommer der sådan, jeg ved ikke om det her det skal blank poleres, det finder vi lige ud af. Men det er i hvert fald lækkert lige at få et helt nyt. Så gevindene bare spiller, der ikke er noget fusk med det, og det ikke er irret, og alle de der problemer, der er med, når man køber det brugt. Så er det lækkert, når man ikke lige sparer på sådan nogle ting her. Så vi tager det her polarinspeedometer, som det er næste. Mega fint. Så lad os lige få pakket det op. Og der følger en hel masse ting med. Der er 2 temperaturmålere, der er... Der kan du se, der kan man se her. Jeg står her nederst. Der er volt, altså voltmeter og klokken og temperaturmåler, og det er der i... Ja, det er sådan, du har 2 temperaturmålere i den her. Så du kan se, hvis du nu har en i køleren, og du har en i cylinderen, så har du 2 forskellige temperaturer, som du kan se og holde øje med. Hvis det nu er, at der bliver blokeret noget på det kølesystem, mens du køler, der kommer en fejl, eller køleren bliver ud til, så kan du se, at den er køligere, end den er nede ved cylinderen, så er der et eller andet helt galt. Der skulle ikke være meget mindre end 1 eller 2 grader i forskel. Og så har vi også sådan noget som ref limiter, og så en rigtig, rigtig lækker skærm med god oversigt. Så hvis I skal have noget af sådan en multimeter, så synes jeg, I skal købe det her. Det er pisse lækkert. Og det er ikke overpriced. Det koster, jeg mener det er 1000 kroner. Det koster. Og så fungerer det bare. Og det stopper det ikke med. Så det er meget lækkert. Og så er det bare pisse lækkert. Det er sådan her. Polini Ceramic.
Speed Evolution 3. Og jeg har næsten lyst til at hente vægten, så I kunne se, hvor lidt det vejer. Det er fuldkommen åndssvagt. Det holder omdrejninger 1000 gange bedre på rullefelt og ude på vejen. Og det giver bare, at kræfterne de ligger hele tiden i gassen. I stedet for at du ligger og sløser lidt med det. Det er også det, der er problemet med hvad fanden er det hedder? Stage 6 OR-kit. Så lad være med at købe det. Hvis I nogen skal have et OR-kit, så køb et med Lossy Stål. Og hvis det skal være helt vildt, så kører du på linje OR-kit. For det spiller bare allermest. Men det er ikke altid, det er nødvendigt. Så kan vi lige se her. Hvad har vi fået her? Jeg tror, det er... ja. Det er vores Jordan 41. Jeg ved ikke lige, om jeg gider have ud, fordi der er nok noget gearolie på det, eller hvad? Nej. Rigtig fint. Og der har jeg valgt at tage begge på linjegearingen for at prøve det. Og så også fordi det er lidt fedt med fuld på linje varioside. Og det vil sige, at hele varioen, den er jo på linje nu. Den er på linjegearingen, jeg tror næsten ikke, jeg gider op dem op. Men det er en 1343, som også skal i, selvfølgelig. Og de to gearinger, de spiller rigtig godt sammen og giver et ordentligt træk, og så kan den køre motherfucker stærkt på toppen, når det kommer dertil. Og så har jeg sådan en her. Det skal man også ofre lidt på. Det koster 500 kroner for en rem og på linje af. Men de har pisse godt greb, og den kommer aldrig til at glide ned i vejen. Det er sådan noget. Det skal bare spille, og det kommer det sagt mig også til med den her. Så har vi har vandpumpen fra Bosch af. Og den har jeg ikke prøvet før, så den glæder mig faktisk, det fordi jeg har hørt rigtig godt om den. Og så er den pissefed, synes jeg. Men det er sådan et stykke her. Så den skal vi også prøve at teste af. Den ligner faktisk rigtig meget sådan Stage 6, den nye, der er blevet lavet. Og det tror jeg faktisk bare, fordi det er et samarbejde. Så hvis I skal have en, og I kigger på sådan en Stage 6, eller Vocal, eller hvad fanden det er, der har lavet en, der ligner en fuldkommen til, jeg tror det er Stage 6, så bare køb en Bosch. Det er meget billigere, den kan I få ind på Autodoc, hvis det går helt galt. Pisse lækre varer fra Polinia af også. Og forskellen med den, det er, at når det kommer fra Polinia af, så har de udviklet den fra en maxi-scooter, altså en med for eksempel 600 kubik. Altså de store, dem I også ser på Instagram og så videre. Og her, der sidder simmering her. Og det vil sige, at der kommer smørelse ind her i midten. Og derfor begynder der er meget mindre friktion. Og det vil sige, at den kører meget lettere rundt dernede og kommer meget hurtigere omdrejninger. Sådan er. Men det kører virkelig stramt lige nu. Altså det er, jeg kan se. Så når det kommer smørelse i, det skal jeg nok også vise, hvordan fanden man gør, for det er faktisk lidt kompliceret. Men så fungerer den helt perfekt. Og så kører den meget bedre end med Lossy gør. Også fordi den har meget mere støtte, når det sidder så tæt. Så der kommer ikke lige så mange vibrationer og så videre. Og så er den også pisse dyr. Den koster 1100 kroner, mener. Ja, 1100 kroner. Det er også sådan en rimelig kraft bare for en vario af. Sådan er. Godt, så er de hentet. Og de hedder også Speed Drive Evolution 3. Og de er pisdyre, de her remskiver også, men de er simpelthen så lækre. De er lavet af alu. Og så kan man se, jeg ved ikke, man kan ane det. Man kan høre det i hvert fald. Det er simpelthen blevet lavet i riller hele vejen rundt. For at der kommer bedre greb i remskiverne. Jeg ved ikke, hvordan kan man lige... Nej, I kan i hvert fald høre det. Men de er pisse lækre, så det er sådan komplet. Roer kan man købe separat dog. Men hvis I skal have noget, der fungerer, så køber I på linjeorkit. Og så har jeg fået fat i sådan en rigtig fin RS24 bagstøddæmper. Den bedste, du kan få med Lossy af. Så nu har vi fuld Lossy affjedring til joggen. Altså det vil sige med Lossy F630 og en Lossy RS24 bagstøddæmper. Så det bliver pisse lækkert. Og så har vi selvfølgelig, nu hentede jeg lige en Polinia Evolution 2 klokke og en Stage 6 torque control kobling. Så jeg tror ikke, der var så meget mere, men jeg vil gerne lige prøve lige at vise, hvordan fanden det er, at man får poleret sådan noget cylinder op.
Godt. Jamen, skal vi ikke bare lige kigge her? Du kan ikke polere på sådan en rå overflade. Så det man tager, det er, at man tager og smutter i tansen. Og så henter man sådan noget rigtig fint, hvad som kaldes sandpapir. Og det er, jeg tror det er korn 800 eller 1500 det her, det kan jeg ikke helt huske. Men det er det man starter med, og så går du helt op til 2.500 korn. Og sliver. Og det gør man ved vand. Og der har jeg taget sådan noget sæbevand, og det fungerer faktisk rigtig, rigtig fint. Så først der plejer jeg bare lige at tage sprøjt på her. Så det er vådt. Så lægger jeg den ned. Så får du lige lidt på cylinderen. Sådan her. Så tager vi lige med ærmerne op, så vi ikke får noget på dem. Sådan her. Og så ellers så tager du egentlig bare lige og sliber stille og sliber. Og det kommer til at tage rigtig lang tid, det her. Så det er ikke sådan noget, du bare lige gør på en time. Men det er egentlig meget bare lige for at demonstrere den her indgang her. Så kan det godt være, at jeg laver en timelapse på det på en eller anden tidspunkt. Fordi det bliver simpelthen for kedelig video ellers. At det lige kommer ind. Og så plejer jeg bare lige at tage noget og lige tørre med. Jeg vil lige tage det her håndklæde her. Og så kan jeg allerede se her. Prøv at se. I forhold til her. Så er det blevet meget mere finere her. Men I kan stadig se, at der er stadig ujævnheder i. Og det skal vi have slævet helt ned under. Så lige snart vi har det, så vender jeg lige tilbage. Så nu skal vi lige prøve at se, om vi kan få det blank. Lige på det her stykke, inden vi slutter videoen af. Came in at first, had bad luck. Got a hold, I remember I ain't had nothing. We done sold, I know everybody mad at me. Tell them roll, I know everybody smashing. Get ready, cause you know it about to be a problem. Hey, hope you ready, cause you know it about to be a problem. This the only way we know to go. Squad up, never roll alone. And we gon' ride on forever. We ride out together. Pull up right in your zone. Take over the street, that's how we roll. And we gon' ride on forever. We ride out together. Sådan er, nu kan I se. Nu begynder det at blive lidt bedre lige heroppe. Og det er ikke altid, man kan tage alt. Nu skal jeg nok lige lade være sådan der. Så nu tænker jeg lige, at vi prøver at polere det op. Så ser vi lige, hvordan det ser ud. Og så kan I se, hvordan det fungerer. Så tager jeg sådan noget her Autosol. Det er også det, jeg brugt på mit rost og min rostudstødning. Og det er sådan noget hvidt stads her. Det dykker man simpelthen bare lige på her. Sådan her. Så lukker du selvfølgelig til, og så finder du en klud. Medmindre du har en poleringsmaskine, der er meget, meget lille. Med et lille hoved. Nu er jeg rent tør for de hoveder. Så det kan vi ikke helt bruge i dag. Så er det godt, jeg har sådan en klud her. Så tager jeg bare lige her. Bruger den her dip. Og så tager du simpelthen bare og knupper det ind i. When I drive 6 cars in the driveway, cash in the driver door, spin it, do it my way. Beat you like a matador, fresh out the catalog. One fall, we all fall, crew like dominoes. Paper chase by my nose, all my dogs riding smoke, mob heavy like the Pope. For that pot of gold, we are not alone. Boy, better check your tone, you gon' need a lot of help. I ain't talking bank loans. Sit with us, table last supper, toast to the brothers, some bad muff. Yeah, ain't nothing but pure luxury. You looking left of me, should be looking up to me. Preferably one of the best. She riding cause we next now, and forever to death. Be loyal, real and respect. Stay ahead of the rest. We just sit back, relax, doing things to impress. Sådan der, nu kan I se, nu begynder det næsten at være væk. Så tager du bare lige den tørre del af kluden her. Nu er den godt nok meget beskidt, den her. Men tager bare lige og tørre af her. Så kan I allerede begynde at se det. At det er begyndt at komme. Men I kan også godt se, at der stadig er ujævnheder i. Men der kan I se det. Så det skal stadig slives væk. Det er meget, meget lækkert lige nu. Men når vi først lige får
få gjort det helt 100. Og vi lige prøver lige at tørre det ordentligt af her i. Sådan der. Der kan I se det. Så begynder der lige noget. Vi tager en lugt her. I forhold til, hvor det alle andre steder sker der ikke så meget. Men lige der er det begyndt at blive lækkert. Og det skal altså gøres overalt. Så jeg tænker egentlig, det var det for den her video. Og så ses vi næste gang.